Og så din bog. Okay, og så være ganske utænkelig. Udråbstegn. Goddag, kære blogfølger. Da jeg begyndte at lave blog i sin tid, der var jeg faktisk lidt nervøs over det der med forventningspresset. For hvis først man begynder at føre blog, så kommer der også nogle forventninger om, at der rent faktisk er noget input, der bliver fodret lidt en gang imellem. Der skulle jo helst smide sin historie op sådan ideelt set en gang om ugen, eller i hvert fald hver 14. dag. Den har så kørt i nogle år nu, og det er sådan set gået meget godt i det store hele. Der har været lidt svipser, jeg har også andre ting at lave, men i det store hele, så har det ikke været det store problem sådan at finde en ny historie at smide på. Men denne gang, der er den altså glippet lidt, det må jeg nok indrømme. Sidste gang, der blev lagt et blogindlæg op, det var den 15. april i dag, der er det den 15. maj, så der er gået nøjagtigt en måned, siden der er sket noget. Og det er ikke godt, det er jeg ikke stolt af, det er ikke rart. Det er stærkt utilfredsstillende. Grunden til, at jeg ikke skriver, er, at jeg skriver. Jeg har simpelthen travlt med andre ting. Jeg har i 10 år været ramt af en massiv skriveblokering. I 2009 der udgav jeg romanen Kejserhøen om den røde baron, og jeg havde en fest med at skrive den. Jeg har altid nyt at skrive, både romanerne og faglitteratur, artikler osv. osv. Det er en mægtig hyggelig måde at få tiden til at gå på. Men der er bare ikke sket så meget. Hvad jeg end har prøvet på, idéerne har sådan set ikke manglet. Der har været nogle fantastiske idéer til nogle historiske romaner. De kom bare ikke rigtig fri af jorden. Det blev aldrig rigtigt til noget. Det blev sådan lidt tungt og lidt træt på en eller anden måde. Der har været forskellige fagtekniske skriverier, jeg havde gang i. Men det var det samme. Det bliver heller ikke rigtigt til noget. Så efterhånden så var jeg lidt nået dertil, hvor jeg havde lullet mig selv ind i en erkendelse af, at det var sgu nok slut det der. Jeg skal til at slette forfatter fra mit visitkort, fordi det er jeg i virkeligheden ikke længere. Det kan simpelthen ikke lade sig gøre. Så skete der så det for et par år siden, at jeg alligevel begyndte at skrive lidt på en bog om Danmarks middelalder. Det er ikke tung forskning, det er ikke med alen lange oldgræske citater og henvisninger og metervis af fodnoter og alt muligt. Det er en let overskuelig gennemgang af, hvad sker der rent faktisk faktuelt handlingsorienteret i middelalderen i Danmark. Og der var ikke noget retning på den egentlig på den måde. Det var ikke sådan til et bestemt formål. Det var lidt sådan ligesom meget en øvelse for at holde tingene i gang. Men så skete der jo det, at jeg inde på historiske dagemæssen i Øksnehallen sidste år blev hyret af et aarhusiansk forlag, der hedder Turbine, til at interviewe en af deres forfattere og være med til at markedsføre deres bog. Og så faldt jeg jo i snak med det her forlagsfolk, og de var morderligt sympatiske, og de kunne godt lide min måde at snakke på. Så de spurgte, om jeg sådan havde noget, jeg overvejede at få udgivet, og sagde jeg, jo ja, der var jo faktisk den der bog om middelalderen. Og de kunne godt lide tanken. De vil gerne udgive den, så jeg fik meget frie rammer. Vi holdt et par møder, hvor vi sådan snakkede om, hvordan kridter vi banen op, hvor lang skal den være? Jamen, det må jeg sådan set selv bestemme. Hvornår skal den være færdig? Jamen, den skal være færdig, når jeg har sat det sidste punktum, og så videre og så videre. Og så blev det jo lige pludselig rigtig interessant. Og så lykkedes det rent faktisk at knække koden. Det lykkedes at få bugt med den der skriveblokering, så nu sprøjter jeg dem ud af. Og det er ret klassisk Kåre, det vi har med at gøre her, fordi nu er jeg jo gået fuldstændig manisk. Man kan også godt se, at jeg ser lidt træt ud i poser under øjnene, jeg er ikke blevet barberet i dagevis. Fordi når jeg står op om morgenen, så ryger jeg direkte til tastaturet, og jeg slipper det i virkeligheden kun, når jeg skal ud og gå med hunden, skal en tur på toilettet, eller når jeg går i seng om aftenen. Så det sprøjter simpelthen derudad. I går skrev jeg 10 sider. Hvis man har forstand på at skrive, så vil man vide, at 10 siders færdig tekst på en dag, det er altså en ret god produktion. Det er en rimelig høj kadence at holde. Og hvis ikke man har forstand på det, så må man bare tage mit ord for det. Det er altså flot. Jeg er forfærdelig imponeret over mig selv. Jeg kan ikke holde en kadence i den størrelse. Der kommer ikke til at blive skrevet 10 sider om dagen. Men jeg ligger faktisk sådan i gennemsnit på en 3-5 sider, og det er ganske udmærket. Hele sommeren her, den skal selvfølgelig bruges til forskellige andre ting. Jeg har også andre opgaver. Der er foredrag. Jeg skal til Rødovre og lege med vennerne i Vestfront og ud og lufte Pikkelhuen. Der er forskellige ting og arrangementer. Men ellers så er 1. verdenskrig fra en tidlagt til side, og alting står i middelalderens tegn. Lige i øjeblikket der er jeg på vej
op gennem Jylland. Vi har lige fået smidt den krigeriske ærkebiskop Jakob Erlandsen på porten. Margrethe Sprænghest har takket af og flyttet til Rostock. Og nu er Erik Klipping så på vej på jagt oppe i Nørrejylland. Nej, det er ikke Nørrejylland, det er syd for fjorden. Han er oppe omkring Finderup, og lige om et øjeblik, så kommer der en ond mand og prikker 54 huller i ham med en kniv. Det bliver en fest at kigge på. Så med lidt tålmodighed, gode folk, I må bære over med mig, men med lidt tålmodighed, så munder det her altså ud i et pragtværk. En flot og lækker bog, der giver et samlet overskueligt billede af Danmarks middelalder. Ikke ny banebrydende forskning, det lader jeg for folk, der er klogere end jeg om, men en i hvert fald munter engageret og velfortalt beretning om, hvad der sker i Danmark i middelalderen. Så tak for jeres tålmodighed. Jeg skal nok tage bloggen op igen. Lad være med at svigte mig eller glemme mig. Jeg skal nok fange jer igen. Men lige nu, der står den altså i skriveriets tegn, for man skal som bekendt smide, mens jernet er varmt.